fortælle lidt om min egen historie med stress. Det er jo sådan, at de fleste kender til stress. Det er nærmest en folkesygdom her i Danmark. Der er 1 ud af 5, der har oplevet stress eller er i gang med et stressforløb. Så det er virkelig noget, der rammer rigtig mange mennesker. Min egen historie og min egen erfaring med stress er faktisk det, man kan sige kronisk stress. At jeg lige så langt jeg sådan tilbage kan huske helt fra, da jeg var barn, har været stresset. Og det var jeg jo ikke bevidst om på det tidspunkt. Der havde jeg bare altid ondt i maven eller sådan uro i kroppen og havde svært ved sådan at være i min krop. Jeg tror bare, jeg meget tit sådan var væk fra min krop og ikke rigtig var til stede i min krop, fordi det var for hårdt og svært at være i min krop. Så jeg brugte tid på at være andre steder, meget op i mit hoved og min forestillingsverden. Og i legeverdenen selvfølgelig som barn. Men det var så først ligesom da jeg blev sådan lidt mere voksen, at jeg begyndte at lægge mærke til, at jeg havde en masse uhensigtsmæssige mønstre og sådan vaner. Og at jeg begyndte at få nogle symptomer, som jeg ikke rigtig kunne ignorere. Jeg fik sådan tidlig gigt i ledene, og jeg havde meget sådan hjertebanken og åndenød, og havde et meget snævert åndedræt, og ja, i det hele taget var sådan i uro med mig selv. Så er det jo så smukt her i livet, at nogle gange, når man har allermest brug for det, så kommer medicinen. Det tror jeg også, de fleste behandlere og healere kender til, at en af de grunde til, at jeg er blevet healer, er jo, at jeg havde brug for healing. Jeg havde brug for den medicin. Så jeg begyndte at undersøge, hvad for noget der var derude, fordi at i den sådan mere konventionelle retning, altså når jeg gik hos min læge, og sådan, så var der ikke rigtig noget at gøre. De sagde ikke, der var ikke ligesom noget at tage og føle på, sådan, det her er dit problem. Det var ligesom sådan, der er ikke noget galt med dig, altså kom ud og gør et eller andet. Så jeg begyndte ligesom at åbne dørene for, hvordan jeg kunne arbejde med at få mere ro og fred ind i kroppen. Og det blev ligesom min vej ind til det alternative. Jeg kom hos da jeg boede i New York, kom jeg hos en kostvejleder og kropsbehandler, der lavede kinesiologi, som ligesom gik ind og testede mig og testede min krop og fandt ud af, at jeg havde tårnhøje tungmetalforgiftning og i kroppen, og specielt omkring organerne og i hjernen. Så jeg kom på sådan en stor udrensning. Og i løbet af det forløb fandt vi jo også ud af, at jeg var sukkerafhængig, altså fuldstændig sukkernarkoman, tror jeg man vil kalde det. Og så fandt jeg jo så også ud af, hvad det var, der lå under den der tilvænning af sukker. Hvorfor det var, at jeg dulmede mine følelser med sukker. Og det var også egentlig det, der var guffet, var at finde ud af, hvad var det egentlig for nogle følelser, som sad nede under, som jeg kunne arbejde med at begynde at forløse. Og så begyndte mit arbejde jo at handle om forløsning. Hvordan man kan arbejde med sin bevidsthed og hive de ting frem, der sidder der, og kigge på dem og forløse dem. Og al den viden har jeg jo gået og arbejdet en masse med mig selv på, og også delt med mine kunder og mine klienter. Og jeg er klar til at dele det lidt bredere ud, og dele det med jer derude. Det gør jeg sådan set, fordi at jeg ved, hvor meget det kan hjælpe dig, der sidder derude, der måske netop er et sted, hvor du er klar over, at du bliver nødt til at arbejde med dig selv. Og måske sidder du lidt fast i nogle dårlige vaner, nogle dårlige handlemønstre, nogle uhensigtsmæssige adfærdsmønstre, som du ved, du skal kigge på. Fordi det er så kæmpe stort det her at arbejde indad. Og den eneste måde at ændre dit liv på, det er jo ved at arbejde med dig selv. Så jeg kan varmt anbefale at tage på den rejse og begynde at arbejde med de der traumer, der ligger i barndommen, så vi kan
ændre på vores fremtid og vores vibration, fordi alt er jo energi, så al den energi, vi sådan ligesom holder på, vi sidder fast i de der mønstre, det er jo det, vi sådan går og repeater igen og igen. Så det der med at finde de der plader, som bare kører, som er ubevidste, og ligesom lytte til dem, tilgive dem, acceptere dem, og elske dem, og ligesom smide dem ud af pladespilleren, så der kan komme en ny melodi ind. Og det er jo det, der sker, når man arbejder med det her felt af energi og healing og kroppen og bevidsthed, det er, at så det der sker, når vi arbejder i det her felt med kroppen, bevidstheden og energien, at vi åbner op for det her potentiale. Alt det, vi ikke sådan rigtig kan komme ind til og have tilgang til, når vi ikke er i fred med os selv. Men når vi slapper af og tillader os selv at komme dybere ned i kroppen, jamen så åbner vi også op for alt det potentiale, der ligger der. Og det er ikke let, skulle jeg hilse at sige. Det er altså en gave at få forløsning, sådan så at man kan skabe nogle nye retninger i sit liv, som er mere kærlige og tillidsfulde. Det der sker, når man begynder at dyrke sin tro på sig selv og sit selvværd i højere grad, det er jo, at man åbner op for ting, som er gode for en, og man giver sig selv lov til og tillid til at springe ud i ting, som man måske før slet ikke var åben for. Og man finder ud af, at kærlighed er altså på den anden side af al den der frygt. Så mange mennesker lever i en meget stor frygt og usikkerhed i deres liv. Og det er altså en frygt og usikkerhed, som sidder i kroppen. Men når vi begynder at forløse den og slipper af med den, jamen så opdager vi, at tingene er slet ikke så farlige på den anden side. Det er bare fordi, det er ukendt territorie, at det føles utrygt. Men jo mere man arbejder inden for det her felt, jo mere ved man også, at universet er kærligt. Det vil os det bedste, det vil os det godt. Så tiden er nu til at tage den her indre visdom frem og kigge på dem. Jeg har været meget tilbageholden i meget lang tid med at dele, fordi jeg ikke rigtig har følt, at vi var et sted, hvor folk var klar til det her indre arbejde og virkelig tage imod den visdom, der er, som er ældgammel, og som bare ligger og klar til at blive genopdaget. Men altså, vi står i en tid nu, hvor det er nu, vi skal ud og gøre det her arbejde. Og der er tusindvis af mennesker, som har taget springet, og bevidstheden den bliver ved med at udvide sig, så vi kan ikke holde det tilbage. Vi bliver nødt til at gå den vej og gå kærlighedens vej, fællesskabet, healingen. Vores planet har brug for det, så jeg håber, du vil tage med på den her rejse og gøre dit for at gøre verden til et bedre sted. Og det gør vi jo alle sammen ved at kigge på os selv. Det er der, vi kan starte. Så hvis vi kan skabe fred ind i os, så kan vi også skabe fred i verden. Jeg håber, du vil med, og klik below og kom med nogle kommentarer og spørg nogle spørgsmål. Jeg kunne enormt godt tænke mig at snakke om alt muligt forskelligt. Så hvis du har specifikke spørgsmål, så skriv endelig til mig, så kan jeg fortælle lidt om det. Vi ses, og rigtig god dag.